kørte min sparringspartner i lufthavnen. Vi havde vores sidste sparring i går. Så kroppen er lidt træt og tung, men jeg føler mig klar. Jeg skal lige have styr på de sådan, sidste ting op til kampen. Lægeundersøgelser, tøj, hår, vægten. Den er ok. Jeg var 59 nu her før træning, og jeg skal vejes ind til 57. Mit navn det er Sara Mahfouz. Jeg er professionel bokser og nuværende verdensmester i forbundet IBF. I min næste kamp der skal jeg ud i mit første titelforsvar mod en tysk bokser, der hedder Nina Meinke. Hun er nuværende europamester og første udfordrer til titlen. Min træner han kom 4 uger før kampen her til Danmark. Han er oprindeligt fra Panama, men bosat i Irland. Og så lever han af at tage rundt og træne professionelle bokser. Ja. Så vi er sådan lagt noget taktik om, hvordan vi skal gå ind og bokse præcis hende. Right, she has a good right hand. You see, when you catch her body, mm-hmm. You know, when you catch her body. Da. Og sådan her, og så slår hun et dybt, lige slag. Ikke så meget dybt, ikke så meget ud på siderne. Meget det samme. Og så venter hun meget afventende. Så hun bliver lidt irriterende i starten. Jeg skal lige læse hende. Men jeg plejer at være ret god til at læse mine modstandere.